Halløj. Ja, jeg har et problem med min Passat fra 2004 her. Problemet er, at tankdækket sidder fast. Og det er jo sådan set et rimelig stort problem, når du gerne vil ud at køre. Og jeg havde Falk på besøg den anden dag. Han fandt ud af, at det højst sandsynligt var den her kontakt, som var gået i stykker. Men Falkmanden kendte ikke nogen gode råd til, hvordan jeg kunne komme hurtigt videre. Han forsøgte på at brække den her tankdæksel op, og vi blev enige om, det var nok en ret dårlig idé. Jeg har stadigvæk lidt diesel til at kunne køre på værkstedet. Men så var det, jeg tænkte, at der måtte skulle være en løsning. Og herinde bag i bagagerummet, der sidder den her klap her. Det er her, hvor I har jeres brandslukker og førstehjælpskassen. Den tager I ud. Og så sidder der sådan et plastikskjold, som ja, jeg har altså skruet en lille skrue ud heroppe. Den sidder heroppe i toppen her. Og så kan du lirke det her plastikskjold ud, og herinde der sidder den her lille elmotor eller aktuator, eller hvad vi skal kalde den, som åbner tankdækslet. Og så er det simpelthen om at få hånden ind bag ved den her hvide. Ind bagved, der sidder en lille pind, som du simpelthen skal trække i. Sådan der. Og voilà. Så kan du få tanket. Ja, sådan er det. Ja, irriterende, men nu kan jeg i hvert fald komme ned og få tanket og køre lidt, inden jeg kommer på værkstedet.